givet den kanelgiffel. Det lyder som en god idé. Ja. Så falder den glade i søvn i aften. Når den lyder efter mere. Det er ikke så tit, man ser så lidt gå, jo. Nej. Den er da også utrolig sådan... Jamen, så kan I tage et billede nu? Ja. Jeg skal ikke lige have fødderne. Jeg har lige filmet det lidt, skat. Jeg har taget mange billeder sammen med jer. Du lytter. Ah, Skal vi give den et stykke mere? kom herhen. Jeg tror, at den kan... Kom, Giffel. Ej, den kan også gå for mig. Lille Giffel-ven. Ja, du er en kanel. Et kanelgiffel. Er du en lille grisebasse? Ja, Ja. en kanelgiffel. Goddag. Goddag, Hov, goddag. hov. Hej med dig. Nu kommer den helt tæt på dig. Hej, lille pindsvin. Det er godt nok. Ja. Den er ligeglad. Jeg er lige glad, om den kommer tæt på, eller ikke. Ja, den er nok. Så løfter den benen, Thomas, og strimper den. Ja. Og så kommer den. Så går den. Så er den på vej videre. Tag et billede, far. Jeg har taget mange billeder. Nu har jeg filmet den. Du skal filme en Nu skal den tilbage. Kan I ikke finde jeres sko? Ja. Vi skal lige rutsche lidt mere. Skal jeg rutsche mere? Okay. Og gå op ad rutsjebanen. Tag et billede. Jeg har taget mange billeder, hvor du sidder med hånden hen til den. Tag et billede. Hold nu op, jeg har taget billeder. Tag et billede. Jamen,